Den skærm, den er ventet på i over halvanden måned. Endelig er den her, mand. Vi slapper fuldstændig af i dag. Vi spiser chips, og vi drikker saftevand og alt muligt. Ja, vi hygger os i dag. Det er afslapningsdag. Det er ferie jo, vi skal nyde den. Jeg tror, da min mor kommer hjem, så ved jeg ikke, om jeg lige selv cykler op i power, eller så tror jeg måske, vi kører op. Jeg skal lige op og aflevere det der tripod der til reklamation der. Jeg har aldrig prøvet at reklamation noget før, så det bliver spændende nok. Men ja, nu ser vi tegnefilm og hygger os. Tak. Nu er I snart klar til at smutte op og købe aftensmad, og så lige få returneret den der gorilla party. Er du frisk, Freja? Tak. Helvede, mand. Jeg er på vej ud af døren, og så finder jeg ud af, at jeg har hul i de her bukser her bagpå. Jeg skal lige hurtigt skifte. Så tror jeg, vi er klar til at køre. Super. Vi skal ned og få, så vi kan få returneret det lort her. Jeg har ikke engang et halvt år, eller jeg har ikke engang haft det et halvt år. Nu er den bare ligget og blevet brugt, men det her ben, det er helt ubrugeligt. Der var forresten en, der skrev til mig nede i kommentaren her i går, at han ikke forstod, hvorfor jeg dailyvloggede, hvis jeg alligevel ikke lavede noget altså i dem, og de ikke havde noget indhold. Han skrev det flink, det var ikke derfor, men... Ej, tager den sgu lige op senere. Jeg kan ikke nå at snakke om det lige nu. Vi snakker om det senere. Så, ja, så er jeg klar. Så skal vi ind til power og se om de gider det her lort. Det er sjovt, for jeg kommer ikke til at bruge den igen. Eller det får vi at se. Vareudleveringen. Kvier, der har sagt mig selv. Ja, ellers kan jeg slå op i. God dag. Jeg aner ikke, hvad jeg regnede med, om de bare havde sendt den ind igen, men han gik ind og lette, om de havde nogle nye, så jeg kunne få en helt ny en. Det havde de så ikke, så jeg kunne bare få mine penge tilbage. Altså det der produkt, det, at jeg har købt den for et halvt år siden, det var fuldstændig dumt. Sygt nok, hvis det ikke er garantien. Altså, jeg kunne ikke bruge den, for det ene ben var helt løst jo. Min kamera ville falde ned. Så sygt nok, nu fik jeg bare fuld... Altså, jeg givet 1000 kroner for det hele, den tripod der med hovedet og det hele. Så det fik jeg lige igen. Så sagde de, at jeg kunne komme tilbage og kigge, når de fik nogle nye. Det gør jeg nok jo. Ellers er jeg bare glad for min Manfrotto her. 20 kroner. Så er der handlet en saftensmad. Vil I se et livs nedtur? Eller okay, måske ikke. Måske lige aggressiv nok, men der er en mand, der er ved at bryde ind i en bil herovre. Min mor, hun er lige gået med flaskerne, og Freja og jeg, vi sidder og ser Emil og Ida fra Lønneberg. Hold da måle. Så skal vi hjem og spise lige efter. Jeg er helt oppe at køre over, at jeg fik de der penge tilbage for det der gorillapot. Det havde jeg sgu ikke regnet med. Det er god service, det kan man da sige. Jeg ved ikke, om det er fra Jøbi, dem der laver gorillapot side, eller om det er fra Power side. Lige meget hvad, så er det bare rart, at jeg har fået mine penge igen. Ja. Men altså, det er jo ikke... De burde kunne holde. Jeg har ikke gjort noget ved benene. Der var lidt maling på den og sådan noget. Men det gør jo ikke, at benene ikke virker. Men ja, god stil. Så
kan jeg leve videre med min manfrotto her, indtil der kommer noget bedre tripod i verdenen. Men ja, vi venter lige på, at i morgen og hvad det andet. Så for satan. Og vi har lige spist mad, aftensmad. Jeg ved ikke, om jeg har sovet. Jeg ved ikke, om jeg har sovet i hele hovedet, så. Men ja, jeg er lige på vej ud med skraldet. Fuck, det regner, man. Pissevejr. Åh, fuck min telefon. Nej, okay. Kan jeg ikke stille jer lige her lige hurtigt, hvis I ikke glider? Okay, I står ikke i vatter eller noget. I er mega skæve, sikkert. Det, jeg vil sige, det er tidligere. Med den kommentar, det er, at jeg prøver at filme så meget jeg kan hver eneste dag med vloggen her. Og jeg prøver så godt som muligt, men hvis jeg ikke laver noget, så har jeg ikke lyst til bare, altså så kunne jeg godt sidde og snakke om noget, ligesom jeg gør nu. Men hvis jeg ikke har noget at snakke om, så altså, hvis jeg ikke har noget klogt at sige, eller i hvert fald noget jeg selv synes er klogt at sige, det er ikke så tit, det er klogt det jeg siger. Men så gider jeg ikke at bare filme det for at gøre det, og så kan det godt være, at vloggen kun kommer til at være 2 minutter. Men jeg prøver for det meste, og jeg synes også selv, jeg har været rimelig god til at få dem op på et nogenlunde længde. Men altså, indholdsmæssigt, der prøver jeg at lave noget, som er spændende at se. Altså, det er jo ikke fordi, jeg gider ikke stå pynt på mit liv, for at det skal se mere spændende ud, eller være mere spændende. Men altså, de her vlogs, de er mere til folk, altså sådan at sparke mig selv i røven, og få mig selv til at lave noget mere indhold. Og det er det alle dage været. Noget for eksempel, det er, at på Spørg Kasper, der kan jeg godt finde på min anden kanal, der kan jeg godt finde på at holde øje meget med, hvad for nogle mange visninger mine videoer får. Også især nu, når YouTube er begyndt at fuck en op. Hvis du det, fuck du det, det er en anden historie. Men der kan jeg godt lide at holde øje med mange visninger videoer for at tænke på, okay, hvad er det, der giver visninger? Nu skal jeg prøve at bruge det og sådan noget. Hvor at den her vlogkanal her, der laver jeg det bare, og så prøver jeg at lave nogle vlogs, hvor jeg selv synes, at de er fede, og prøver så godt som muligt med det materiale, jeg får filmet igennem dagen, og lave noget, jeg synes er fedt. Jeg kigger ikke på visninger, jeg kigger ikke på, jeg kan godt finde på at skrive et eller andet, for eksempel i går, der kaldte jeg den, eller den, der kom op i dag, den kaldte jeg sådan noget, jeg er camgirl eller sådan noget, men det er med en joke, fordi jeg lå sådan og lignede et eller andet, der lå en øjne eller sådan noget på thumbnail. Så jeg kan da godt finde på at lave clickbait for at få folk til at se, men jeg vil gerne have folk, de ser den, men jeg lægger ikke mærke til, hvor mange visninger. Altså, jeg selvfølgelig holder øje med, hvor mange visninger jeg har fået, men det går ikke lige så meget på, som min anden kanal gør. Det jeg prøver at sige med det der, jeg elsker, I ser med. Og det, jeg bliver ved med det, det elsker jeg, og det er dejligt, at der er nogen, der ser med. Jeg kan høre, når jeg møder folk ude i byen, og de ser dem og sådan noget, det er pisse fedt og sådan noget. Men jeg går ikke, altså, jeg har ikke behov for at pynte på det og sådan noget. Og så kan det godt være, at det var det, han skrev, at om jeg så skulle gøre det hver dag, eller vi bare skulle begynde at gøre det, når der skete noget spændende. Nu er det her, føler jeg det her som en udfordring, jeg har givet mig selv, at jeg skal filme hver dag. Eller så ender jeg bare med at filme på den her kanal hver en gang om ugen, hvor der alligevel ikke sker noget. Så det kom fordi, nå, nu skal jeg alligevel ikke noget i dag, så lad mig filme. Ja, jeg håber, I forstår det, jeg prøver at sige med det, for det gør jeg nemlig ikke selv. Nu vil jeg gå ind igen. Jeg har ikke lige fået lavet nogen outro, så det gør jeg lige. Vi ses i morgen. Tak fordi I så med. I morgen der skal jeg aflevere Freja, så det sidste dag, jeg har hende i hendes efterårsferie. Men ja, det har været en hyggelig efterårsferie her. Jeg håber, I har nyt at se med på dagens vlog. Og så ses vi i morgen til en ny vlog.